Velkommen til den her lille gennemgang af Exodrafts manuelle og temperaturregulerede styring til røgsuger EFC18. EFC18 er en røgsugerstyring, som ved hjælp af trykknap justeres i 9 trin. 9 som det højeste og 1 som det laveste. Man justerer imellem trinene ved at holde trykknappen inde, indtil det ønskede tal viser sig i displayet. Fra standby-tilstanden, altså en rød streg midt i displayet, får man adgang til brugermenuen, hvor man kan indstille data omkring temperaturføleren. Fra standby-tilstand holdes trykknappen inde i 5 sekunder, hvorved man får adgang til brugervalg 0 for drift uden føler, 1 for start-stop temperatur 20 grader, 2 for start-stop temperatur 40 grader og 3 for start-stop temperatur 80 grader. Hold knappen inde igen, og menuen forlades. Temperaturføleren til EFC18 monteres under røgsugeren på toppen af skorstenen og registrerer der røggastemperaturen. Det vil sige, at skulle man glemme selv at starte sin røgsuger, når man tænder op, vil temperaturføleren registrere den stigende temperatur og starte ved det sætpunkt, man har valgt som start-stop temperatur. Har man lagt det sidste stykke brænde på og går til ro, vil temperaturføleren selv registrere den faldende temperatur, og når der er så koldt i skorstenen, at start-stop temperaturen igen er nået, afgives en lille genfyringsalarm, hvorefter røgsugeren vil køre et køleforløb på 45 minutter, og derefter gå ud, således at den ikke bruger strøm og trækker unødig varme ud af ovn og hus i løbet af natten. EFC18 skal ledningsføres med en 5-leder, 4 og en jord, og den skal udstyres med en serviceafbryder oppe på skorstenen, således at røgsugeren eller strømmen til røgsugeren kan afbrydes eksternt. EFC18 er udstyret med en 1,25 amperes sikring, og måles der ikke spænding ud mellem klemme 3 og 4, så bør sikringen undersøges og skiftes. Pas generelt på, når styringen på den her måde er åben. Der er 230 volt på de åbne klemmer. I nogle tilfælde kan det være nødvendigt at sikre sig, at der kommer forsyningsspænding, altså 230 volt, til styringen. Det kan man konstatere ved hjælp af et voltmeter, og der skal i det her tilfælde måles mellem klemme 1 og 2. I andre tilfælde kan det være nødvendigt at sikre sig, at der kommer forsyningsspænding mellem 80 og 190 volt videre fra styringen til røgsugeren. Det kan man konstatere ved hjælp af et voltmeter, og der skal måles mellem klemme 3 og 4.